Så er sommertøjet kommet på igen, for nu går turen videre til Italien. På vej til Italien. Vi er i Italien. Nå ja. Thomas, vil du sige, hvor vi er på vej hen? Ja, vi er på vej til Ladrosøen, som ligger ude for den nordlige ende af... Jeg kan se, hvordan det er. Jeg kunne egentlig ikke huske, hvad den store sø den hed. Nå, den der Gardasø. Ja, den der ukendte Gardasø. Vi prøver lige igen. Thomas, Ja, vil du fortælle, hvor vi er på vej hen? det vil jeg da enormt gerne. Vi kører i Italien nu. Vi har forladt Østrig. Vi er på vej mod... Så er det. Hey Thomas, Ja, vil du fortælle, hvor vi er på vej hen? det vil jeg godt. Vi kører lige nu i Italien, efter at have forladt Østrig. Vi skal til Ladrosøen, som ligger ud for den nordlige ende af Gardasøen. Lidt vest for, 10 km vest for eller sådan noget. Og det glæder vi os til. Det er nemlig rigtigt. Så er vi i Ladrosøen. Så kom vi til Italien og Ladro. Der har de også gode øl. Hvad siger du, Thomas? Jeg siger, der har de også gode øl. Nå, det er fordi, det er det samme. Faste ankerpunkt. Der er varmt. Og vi har lige panglet en lille bitte smule med at få sat lejren op, for at få plads til det hele. Det er heller godt. Nu er jeg så glad for at filme, så burde du have filmet det, og så i hurtig gengivelse, for vi har rykket den der vogn frem og tilbage 25 gange. Ja, men jeg turde ikke at begynde at filme, du var rimelig rødglødende i forvejen. Nu er jeg cool. Altså, som jeg sagde til sommer, så er det jo rigtig smart, at vi har verdens mindste campingvogn. Hvad hjælper det, når man har verdens største bil? Skål. Skål, Gak.
fin amerikaner. Min pizza, den er god og ser også god ud. Thomas' pizza. Den er god og ser god ud. Den ser meget... Der er noget, der er mukken på den, Thomas. Nå, men vi har fået en rigtig fin plads her ved Lettrosøen. Vi brugte lidt tid på at komme på plads. Ikke også, Thomas? Det gik smooth. Jeg vil kalde det smooth. Det er sådan, at vi havde sådan set mellem mindre, vi havde sat helt campingvognen op og fået kilen ind og fået benene ned, og så fandt Thomas ud af, at bilen ikke kunne være på pladsen. Så pillede vi der bare det hele af igen og ned og flyttede rundt og frem og tilbage flere gange, indtil at det lykkedes at finde plads til både campingvogn og solsejl og bil. Men nu er det der, det hele. Og Thomas er ved at hænge julebelysning op. Så har vi været nede ved vandet og lidt på, der de har fået lavet sådan en fin ny strandbar her. Siden vi var sidst, og nu er det også alligevel 6 år siden. Der er både blevet lavet sådan en fin strandbar og en masse mere ud af poolområdet herovre bag ved nye toiletter. Ui, det er så fint, så fint. Til gengæld så er det også den dyreste plads, vi har været på i den her omgang i hvert fald. Så hvad var det, du sagde, det kostede? Det koster 500 i døgnet, du. Det er kraftigt med næsten. Det er næsten et halvt hotelværelse, var det du sagde? Ja, det er et halvt hotelværelse. Så, ja. Men det er også federe end på de fleste hotelværelser, jeg har været på. Det er så fedt, og det er så fint. Og nu har vi lige været op og købe pizza. De laver simpelthen nogle... Til gengæld så kan man få cremant for 3 euro, er det ikke sådan? Jo, det koster ingenting. Det var jeg jo meget op på, det synes jeg. Så det... Nu er det godt ikke cremant. Nej, Prosecco. Ja. Så. Men alt er godt og dejligt. Og man bliver altid lige mindet om, eller vi bliver i hvert fald sådan lige mindet om, hvorfor det er, at det er fedt at tage til Italien. Der er altså et eller andet, Italien kan. Sådan stemning og... Ja. Italien er bare dejligt. Så nu tager vi nogle dage her. Det er nemlig vigtigt, at de går lige langt ned, Thomas. Det har du lært, kan jeg se. Jeg har boet sammen med en neurotiker i så mange år, at jeg selv er blevet det. Altså ærgerligt, vi er for gamle til minidisco. Und dann trinken wir eine Flasche, wenn sie kommt. Und dann trinken wir eine Flasche, wenn sie kommt. Und dann trinken wir eine Flasche. Thomas, du er ved at kunne den, kan jeg høre. Und dann trinken wir eine Flasche, wenn sie kommt. Kluk. Jeg filmer. Og du tør at hoppe. Når nu jeg ikke gør. Lige hvor han kan. Man kan egentlig også bare lige sidde her. Man kan bare sidde her på stranden bare en hel dag og drikke forskellige drinks. Det er slet ikke så tosset. Det er en meget god plan. Skål. Skål, skat. Er den god? Den du kunne lide, skat. Jeg har lige prøvet at smage. Her er jordbær fra Cola Spritz. Må jeg prøve at smage? Ja, den er sat med noget bedre end det der, det plejer at lave.
Den er godkendt. Ja, den er god. Var det godt? Det er meget tørstig af det. Så er det godt, du har en øl til at stå. Sidder bare her og nyder solen. I skyggen. Ja, altså det er faktisk helt perfekt. Jeg har fundet en plads, hvor der er skygge på overkroppen, og så kan man lige få lidt sol på benene. La capalada. La capalada. Der har været uvejr i nat, men nu begynder vejret at arte sig, men der ligger stadigvæk lidt skyer derovre. Det ser flot ud. Var det egentlig mig, der vækkede dig, eller var det tordenvejret, der vækkede dig? Nej, det var tordenvejr. Nå. Der var også nogle enkelte af dem, som var nogle meget høje brag. Ja. Men langt de fleste, de var sådan lidt... Ja, jeg lå og talte lidt, så de lå sådan 1 kilometer væk. Ja. Vi lå og kørte sådan lidt rundt, som det jo gør. Hvad får du af lækre sager, skat? Jeg får lækker italiensk yoghurt med hindbær og vanilje, og jeg kan jo sige dig, at de smager Godt. bedre end dansk yoghurt. De smager faktisk lidt af de der petit danone yoghurt. Og så skal du have ferskner. Mm. Det er godt, skat. Tænk en gang, her trak du campingvognen op af. Ja, jeg kommer også nødt til at skære den med ned igen. Jamen, der får du hjælp af, hvad hedder en fedt og tyngdekraft. Det er Limone. Der skal vi se, om vi kan komme ind og finde en parkeringsplads. Ja. Det tegner godt, eftersom der nærmest allerede er kø. Hvad? Ja, det må jeg hellere lige få den med. Så vi har lige siddet i det helt store dilemma, om man skal have pizza eller caprese. Det er ikke et dilemma, jeg har været i berøring med. Nej, fordi Thomas ved altid, at han skal have quattro formaggi. Så han spiser altid det samme. Nej, Når du er i Italien. ofte. Men jeg tror nok, jeg ender på pizzaen også. De ser gode ud, de pizzaer, de laver her. Vi er jo i Limone, Gardasøen. Nu er det spændende, om den smager, som den skal. Det er spændende. Vi venter faktisk i spænding. Er det godt? Det er god. Altså, min ser flottere ud, vil jeg sige. Der er så ingen mug, fordi... Nej, det er nemlig det. Hvor det noget godt egentlig. Min er bare god. Prøv en gang til. Det er næsten tomatsalat, bare i pizzaform. Den ser god ud. Mm.
står lige her i Lemone, og der er fint. Det er dejligt. Også lidt varmt. Og vores børn har lige sendt et billede af, at vi står her med dem, da de var ret små, og nu er de så flyttet hjemmefra. Så det er sjovt. Ja, jeg tænker bare på, at vi har da et barn stadigvæk hjemme. Ja, men han er ret stor, og han kunne også have været flyttet hjemme. Det kan godt se at gøre. Nej, han skal bare blive. Nå Thomas, nu har du smagt både passionsprit og Fragola-sprit, og du har jo også smagt almindelig Aperol-sprit, og du smagte også min Limoncello-sprit, du har smagt pink-sprit, og nu får du Hugo-sprit. Hvad for den er bedst? Det er uden tvivl den med jordbær. Okay. Tak for det. Vi går lige og pakker lidt sammen. Ikke fordi vi skal hjem. Vel, Thomas? Faktisk fordi vi har besluttet os for, at vi gerne vil blive her 2 dage mere. Og det er sådan, at den plads vi fik her, vi har jo ikke reserveret noget, så den kunne vi have i 3 overnatninger. Og så har de mulighed for at give os 2 mere, men på en anden pitch. Så nu flytter vi lige lejren ned i den anden ende af campingpladsen. Så hvad gør man ikke for at få lov at blive i Italien? Så blev vi færdige med det. Det var ikke fordi det tog så lang tid. 20 minutter, så var lejren pakket sammen. Så nu venter vi egentlig bare på, at dem, der ligger på den pitch, som vi skal ned på, at de flytter sig, så vi kan køre campingvognen derned. Havde det været tættere på, så havde vi nok bare movet den, men det er nede i den anden ende af pladsen, så vi er nødt til lige at spænde den bag på bilen, når vi skal derned af. Så fik vi flyttet plads. Eneste problem lige nu, det er faktisk, at vi ikke kan nå hen til der, hvor vi skal tage strøm. Der er nok cirka 30, måske 35 meter over til, og vi har kun et 25 meters kabel med. Så det er godt, at vi har gas på vognen. Der er køleskabet kører på gas nu, og så har vi heldigvis også batteriet, så vi kan godt have... Vi har strøm til lys og sådan noget, men vi kan selvfølgelig ikke have vandvarmeren og sådan nogle ting til at køre. Så vi har været oppe og spørge, men alle de forlængere, de havde, de er allerede lånt ud. Så det er ok, der er ingen panik, men vi håber da lidt på en løsning. Så lige nu kører vi sådan set
Fricamping uden strøm. Det var lige det, jeg gjorde. Fedt. Er du bestilt til dig selv? Biara alla spina. Ah, Looking good. Sætte musik på. det kunne vi godt. Men sagde du ikke lige, at du var på vej i seng? Nej. Vi har stadigvæk ingen strøm, men Nej. Thomas han har fået trukket den derhen. Der er strøm udenfor. Derfra, hvor strømledningen den kan nå til, så vi kan godt lige lave telefon og sådan noget her udenfor. Men ingen strøm på vognen. Vi sidder lige og snakker om, at den her måde at campere på, som vi ellers har praktiseret nu i, hvor lang tid er det? 15 år. Med at bare køre, og så ikke have booket noget. At det måske er blevet sværere. Måske. Altså, vi har som sagt kørt i 15 år, og når vi sådan for eksempel kørt til Italien, har vi aldrig booket, og vi har altid kunne blive i lige så lang tid, nærmest vi ville, uden problemer. Men for eksempel her på Al Sole, nu har vi så byttet plads og fået 2 dage mere, og nu går vi op og hører, om vi kan få mere, ellers så kører vi videre. Men vi kan også se, at flere af de andre campingpladser, som vi ellers har besøgt før, uden bookning, melder alt optaget. Og i Østrig var det jo heller ikke nemt at få ret mange dage. Så jeg ved ikke, om der er kommet flere, om vi er flere om budet, end vi var. Det kunne noget tyde på. Ja, måske. Hvad så, skat? Altså, han havde en, som han ikke havde hørt fra, som skulle være kommet i går. Han var nødt til at holde den lidt længere. Jeg kunne tjekke ind senere i dag. Okay, så det er det, der er. Det er den ene. Det er det. Okay. Der er simpelthen sket det fantastiske, at de har fået en aflysning, eller der er nogen, der ikke er dukket op. Så vi er nu fået lov til at blive her. Så flytter vi bare lige igen, ikke Thomas? Det gør vi hver dag. Vi flytter hver dag, men vi er glade. Nu flytter vi ned på en plads, hvor vi så kan blive 4 dage oven i den. Vi havde jo nu her egentlig tilbage på den her plads, men det bliver så 5 i alt. Så nu pakker vi da bare lejren igen. Altså igen, hvad gør man ikke for at få lov til at blive i Italien? Så vi vender lige tilbage, når nu vi er på plads igen. Det er den tradition her. Hvad er det for en ende der? Den der rige, og den der hen til den anden ring. Søvs. Du går på asfalten der. Men det var nærmest det. Plus minus.
Så kom vi på plads igen på plads, på plads nummer 3 på den her campingplads. Vi får da prøvet lidt af det hele. Det gik hurtigt den her gang. Vi er simpelthen kommet i træning. Nu gider vi heller ikke flytte den rundt her mere. Nu har vi fået indtil på søndag, så det vil sige 5 overnatninger her på den her plads. Og så derefter, så går turen derhen, hvor vi ikke, det vi ikke siger højt. Men det var fedt, at det alligevel lykkedes at få et plads, så vi kunne blive lidt længere. Så kører vi en tur til Rio del Garda. Det var sådan set det, vi var på vej til, da vi fik besked om, at de har fået en ledig plads. Så. Cirkus hernede.